Der sidder godt hovedet på de her tre kvinder. De er fyldt med gode idéer. De går alle tre på Sønderborgs statsskole, og de stiller faktisk op i en landsdækkende konkurrence, årets forskerspiger. Det er et talentfuldt kuld fra Sønderborg af 12 nominerede i fire forskellige kategorier af de her tre, altså fra Sønderborg alene. Så vi besøgte de studerende i går, inden de tog til den store finale. Nå, så er vi jo klar. Yes. Det bliver spændende. Ja. Forberedelserne er i fuld gang hos de tre unge kvinder. Det er sådan den fremgangsmåde, jeg bruger. Det ser indviklet ud, når Christine Due Hammershøi fortæller sine veninder om sit forskningsprojekt. Men de forstår hende. Det ser meget klog ud. Jeg bruger sådan nogle computeralgoritmer, hvor jeg først har mit target her. De tre studerende fra Sønderborg Statsskole har nemlig hver lavet et forskningsprojekt, som har nomineret dem i hver sin kategori til at vinde titlen som Årets Forskerspiger 2019. Mit projekt handler kort sagt om at finde en metode, som man kan bruge videre hen til at udvikle en p-pille til mænd. Og den metode, jeg havde forberedt, at jeg vil forske i, det er et specielt enzym, som er ret vigtigt for sædproduktionen. Christine Due Hammershøi og de to veninder udgør en fjerdedel af de nominerede, og det skaber glæde på skolen. Det er vi enormt stolte af på skolen. Det stærke repræsentantskab fra den sønderjyske skole kan skylde skolens talentteam. Det er måske fordi, vi netop har udvidet koordinatorrollen, som jeg er en af, til at være fire personer, der deler den. Så vi er fire, der repræsenterer forskellige faglige områder, som laver den her talentpleje, som er, hvor forskerspiger er en af projekterne. Projektet om at udvikle en p-pille til mænd har givet Christine Due Hammershøi en helt ny tilgang til det at forske. For det første så er jeg jo kommet meget ind i det der forskningsmiljø, og det synes jeg har været mega spændende, og helt klart givet mig blod på tanden. Det kunne i hvert fald være noget, jeg godt kunne tænke mig fortsætte med senere hen. Så hvis vi er heldige, så går vi der alle sammen hjem med en sejr i morgen. Ja, nu vil vi se, hvordan det ender. Ja, og så var det altså i dag, at finalen blev afviklet på Universitetet i København. Og det gik mildest talt forrygende. To af de tre forskerspiger fra Sønderborg Statsskole vandt i deres kategori. Her er en stolt Maria Bæk-Gorte, der har vundet for sit forskningsprojekt i kategorien samfundsvidenskab. Vi råber hurra, og vi skriger nærmest. Tillykke!